Sten Sand, han er jo blandemester. Og nu prøver jeg lige at få en kommentar fra ham. Sten! Ja? Hej. Hej så. Du er blandemester. Ja. Og det er du rigtig god til. Jo da. Ja, ja. Hvordan er du blevet det? Jamen det er sådan set... jamen altså det er en interesse, der strækker sig helt tilbage til barndommen. Hvordan jeg var jo helt vild i børnehaven der med at bage sandkage til de andre børn ude på legepladsen. Ja. Det var sådan en miljøskage, tror jeg. Jeg har fået allerede det her. Altså, mine forældre de siger jo også, at pædagogerne havde et hyre med at jæve mig op af sandkassen altid. Jeg ville være der. Og det er sådan, jeg kunne få timer til at gå hjemme i forældrenes indkørsel. Det med bare at se og studere ral og granitskave. Og, ja. Nej, så det var, kom vi forbi, hvor vi var køre en søndagstyr, altså, så kommer vi forbi en indkørsel med perlegrus, så var jeg fuldstændig solgt, ikke? Så ville jeg bare af og græde som pisket, hvis jeg ikke kom ud og rode lidt i grusen derude, ikke? Og, jamen altså, sådan var det hele vejen op gennem barndommen der, når andre af mine kammerater, jeg så, hvordan de samlede på frimærker og kapsler og sådan noget, så samlede jeg jo på slå herregårdsten, eller herregårdsten med slå kanter, ikke? I alle mulige farver. Ja. Og, altså, samlede på alt med Anders Sand. Så det har været en passion, ja, siden du var helt lille, ja, der? Ja, så kommer man ind. Der kommer nogle hårde år der som unge, hvor man stener. Det gjorde jeg også. Altså, det var en grusom tid. Du stener? Ja, jeg stenede mig der. Men altså, jeg kom helt støbt ud på den anden side, ikke også? Og fik mig så et rigtig godt job her, ikke også? Så, ja. Og det er da rigtig glad for nu. Ja, og du er glad for at være her? Jamen ja, jeg elsker det. Jeg kan ikke få nok af sten. Du kan ikke få nok af sten? Nej, jeg grus, og grus og sand. Altså, giv mig noget sand, jeg er glad for en dag. Giv mig noget sten, jeg bliver glad en hel uge, altså. Det er helt, sådan er det hele vejen igennem. Jamen, det er dejligt at høre en mand, der er passioneret omkring sit arbejde. Sådan er det. Men jeg tror, vi går hen og finder en kørselsleder og ser, om han kan give os et par ord med på vejen. Så skal I over vejen. I kontorbygningen. Ja, okay. Jamen, så går jeg lidt videre med mit arbejde. Men det er i orden, her sand. Det er et sorte sten i dag. Ja. Kan I have det godt? Det er spændende. Ja.